Øj! Styrt her. Ja, kommer lige op og rydde på midterkanten der. Der var altså ikke plads. Prøv se her. Øj! Åh, uopmærksom. Ej. Det var dumt. Og så er der hovedspring. Han slog sin hånd, tror jeg. Ja. Ja, det... Han ramte det simpelthen med hånden. Nofredo, ja. Johan Nofredo. Og hvad så? Francesco Sjø, bilen, hvor er den så? Vi så den lige køre forbi, altså jeg ved ikke... Det er godt nok en uheldig lille koger, han tager sig på det værst tænkelige tidspunkt. Johan Nofredo.